Jeg er jo lidt forpustet, fordi at, jeg kan høre en majtærsker, eller i hvert fald en, der vrapper noget hø hernede. Og det er jo en kæmpe stor maskine. Og nu vil jeg godt lige have Speedy til at se den, fordi det har han jo aldrig gjort før. Nu kan jeg høre, den køre væk. Vi kan være heldige, at der, når nu vi går ned igennem skoven, at han kommer tilbage. Fordi så vil jeg godt lige se, hvordan Speedy han egentlig reagerer på det. Og så kan jeg jo vise ham, hvordan han skal reagere, hvis han reagerer uhensigtsmæssigt. Men det jeg gør, det er selvfølgelig, at han skal blive hos mig og sådan noget. Men følg lige med, så vi får skyndt os. Samtidig så skal han, selvom jeg skal skynde mig, så skal han selvfølgelig gå plads, fordi at han trak jo også med 8 år. Ikke? Og jeg har selvfølgelig taget en lang lige med. Kom dreng, kom plads. Spændende, jeg kan høre den dernede. Det bliver rigtig godt, så vi skynder os lidt. Og man har tid til at tisse, og han kan i hvert fald høre den. Det ligger helt fast. Jeg ved ikke, om I kan høre den. Jeg kan høre den. Kom plads. Nu kommer den i den her retning. Nu kan jeg se den. Det kan han også. Og det jeg så gør, når jeg kommer herop, det er, at jeg beder ham egentlig om bare at kigge på den, altså scanne den. Så han får lov at se den, selvfølgelig. Det er klart. Der er den jo. Jeg kan kigge på ham. Det jeg gør, det er, at jeg egentlig lige beder ham om at sæt. Sæt. Sådan. Og så kan han godt se, den er deroppe, hvis jeg kigger op på traktoren. Hurtigt inden den er væk. Prøv at kigge op på traktoren. Der kan jeg se op. Nu er den, ja, men før der var den altså tæt på, og det kommer den selvfølgelig igen. Hvis I kigger her, så skifter jeg lige den her ud. Altså den her toer, tror jeg lige, at jeg vil... Jeg træder lige på snoren. Det er det, der er fordelen, kan jeg se. Lige at han skal sætte sig. Sæt. Bliv. Jeg tror lige, at jeg med fordel kan smide den her ind. Der. Spil. Sæt. Sådan. Og så vil jeg godt lige have, at han ser, fordi nu kommer den, kan I se. Honey og Smitter, de kender det jo godt, de to små derovre. De siger, nå, det er jo ingenting. Men det er det altså for Speedy. Han tager det fornuftigt. Han sænker hovedet for jagten lidt, men det er ikke så meget. Han tager det stille og roligt. Jeg petter ham hen over øret for at fortælle ham det rigtige, han gør. Det er super heldigt for os at få sådan nogle rigtige situationer, som egentlig bare er der med andre mennesker. Ikke? Og så kører den jo væk. Det var godt, skat. Så kiggede han op. Det var rigtig, rigtig godt. Det, jeg egentlig kan sige til ham nu, det er bare, kom dreng, så går vi egentlig bare. Jeg siger ikke, at han skal løbe efter eller gå i den retning, hvor den er. Nej, jeg går væk fra den. Altså ikke stikker af fra den, men bare, det er ingenting. Altså, vi gør det til ingenting. Det var sgu egentlig meget rart at se, at sådan en stor traktor. Jeg lovede jer næsten, det var en majtasker. Det er det selvfølgelig ikke. Det er bare en kæmpe stor traktor, som slår det her, vrapper det her græs, ikke? Og her, der, når jeg har bedt ham om at gå med, så er det jo bare ikke noget med, at han skal gå plads. Jamen, så skal han bare være, du ved, sådan nogenlunde hos os og det her, ikke? Og I kan se, han er egentlig ligeglad med de to små, som har en helt anden historie, når de er hernede. De vil gerne ned og finde mus, og de ved, de er der. Og de ved det, når der bliver høstet, så ved de, så kommer de frem. Så det er deres historie. Det er jo en jagthund, som gerne vil arbejde med det. Men prøv at kigge over på ham. Han har tid til bare at strænde og alt muligt andet, og han har altså løst nord, han kan bare rende. Han kigger ikke engang på den. Altså. Kan jeg se, så vil han gerne lege med de to. Altså, det er ren og skær lege. Men det gider de ikke. Kan du se? De inviterer ham ingen gang. Så venter jeg. Ikke noget med hive i snoren og alt muligt andet. Jeg venter bare. Det er fordi, jeg ved godt. Han ved jo ikke, at de ikke gider lege. Hente den lille hvide der. Hun inviterer sin mor til at lege evig og altid. Det kalder de på ham. Speedy, kom. Kom, Speedy. Ja, sådan der, dreng. Ja, det var godt, skat. Hun inviterer altid til at lege, og moren gider ikke. Men hun gør det altid. Og har gjort det i 5-6 år nu. Men jeg lader ham heller ikke gå derhen, for at der kan ske en fejl, forstået på den måde. Han siger, og jeg ved, at mine to, de vil sige, gå væk. Ikke, at de vil byde ham overhovedet ikke. De siger bare fra og siger, vi gider egentlig ikke lege med dig, gå væk. Ikke? Speedy, kom.
Ja, det var godt, dreng. Ja, kom. Speedy. Sådan der, dreng. Sådan der. Kan se, det er faktisk nu, de her to hunde, der har langt, langt større interesse for ham, end den her maskine, som var et af de kæmpe, kæmpe store issue, du ved, at han hyrte dem og alle de her ting. Ikke? Ronny, smiler, kom. Skal vi lige have ham væk derfra. Se, nu reagerer han lidt, fordi han står stille nu. Der er et eller andet med, som der altid er hos bønder, et eller andet med det der slå ting der. Og så vil han gerne frem og alt muligt andet. Og det kan I se på ham nu her. Det vil han gerne. Nu har han pludselig fået interesse. Den står stille. Manden kommer ud og siger, hvad nu er det for noget? Og i stedet for alt muligt at stå og hive i ham, det er bare vigtigt, at jeg ikke gør det. Så siger han, nå okay, det var altså ikke noget. Nu kigger jeg lige på de der to hunde igen. Kan I se? Så kigger han hen på dem i stedet for. Nå, jeg kan ikke noget med det der. Nej. Og det er det, vores hunde skal have lov at stå og scanne. Så det er det, vi gør. Men nu igen gør jeg det til ingenting. Det vil sige, jeg træder egentlig stille og roligt på snoren sådan her, så jeg ikke trækker i ham. Kan I se det? Sådan her. Og så kan jeg samle den op igen. Sådan. Godt lille tricks. Så vi ikke står og arbejder i snoren, så hunden kan mærke det. For det kan den ikke, når det er, jeg går og træder på den på den her måde. Og så samler den op. Fordi han ville lave en fejl nu og sige, ja, jeg render lige. Nu kan han slet ikke se dem. Nu er de væk. Nu er de egentlig på skaget. Så skal jeg i hvert fald løbe derhen. Og det ønsker jeg jo ikke. Jeg ønsker, at det er, at nu skal han egentlig bare gå sammen med mig. Kom, dreng. Kom. Og han får ikke lov at komme derhen. Heller ikke for at lege. For de gider jo ikke. Speedy. Speedy, kom. Så fik den værdi igen, den satte gas på, så var der den, og så sagde, det har ikke rigtig nogen værdi, og den kører der. Det er fint. Og så holder vi det nede i det her stimuli, lige så stille og roligt, og så bliver jeg her, indtil det er, at han egentlig slapper af og siger, nå okay, de gider heller ikke. Altså, de to hunde har ikke nogen værdi, men det har traktoren heller ikke. Og her der holder jeg ham egentlig bare kort, og for ikke at være en del igen af trækket, så trækket ikke kommer, så træder jeg på snoren, sådan så det træk, han stiller sig i, og tryk, han stiller sig i, det er ham selv. Og så går han ud i det, og han kommer tilbage. Så han finder ud af, nå okay, kan jeg se, at han går baglæns, lige snart han kommer ud i trykket, så går han baglæns. Og det er fordi, at jeg ikke er en del af trykket med min fod. Fordi jeg er egentlig bare en lygtepæl eller et stykke træ, du ved, ikke? Så det vi skal, det er egentlig bare at have ham stille og roligt, roligt. Altså, at han egentlig bare tager og siger, det er fint. Så det, jeg vil gøre i stedet for at gå turen og alt det her, som vi egentlig ønskede, så vil jeg sige, jamen prøv at høre her, dreng. Det er rigtig godt, det du har gjort. Du er ligeglad, næsten ligeglad med traktoren. Du er næsten ligeglad med hundene, det er du ikke, dem vil jeg gerne lege med. Så siger jeg til ham, kom, så går vi den anden vej igen. Og så går vi hjem af, og det kan I følges med os hen til skoven, og så stopper vi derfra. Kom, dreng. Og her får han altså lov at bare være, ikke? Og kom, dreng, betyder altså bare, at han skal være i de her 10 meters nærhed, ikke? Men der er lige på ham her. Sådan. Kom, dreng. Kom. Du kan se, hvis du kigger hen på hundene der, så står de og siger, jamen, vi gider ikke lege med dig. Og jeg kan trække den lige så stille og roligt ind. Honey, hun åbner bare lige munden efter ham. Hun har ikke engang nogen lyd på, det gider hun ikke. Det er ikke en farlig situation, det her. Det er hyggeligt. Og hun siger bare, nu stopper du, ikke? Og det har han ikke lært, fordi at de bor med en anden hund derhjemme, men det er en ældre hund, som ikke rigtig gør noget. Ikke? En lille en også. Så det er jo ikke, fordi han har noget med hunden, altså surt. Det har han ikke. På ingen måde. Igen gør jeg det samme. Kan jeg se? Træder på ham lige så stille og roligt og siger, du kan altså ikke komme længere end det her. Sådan der. Og sådan går det, når det er, man skal arbejde omkring de her ting. I stedet for at knokle og hive og gøre ting og sager, så handler det her om energier. At han skal ned i energi igen. Stille og roligt. Fordi hvis vi går og arbejder med alle de her ting, mens energierne er heroppe, så lykkes det aldrig. Og så er det bare det, vi får. Det er, at det er okay at være oppe i den energi. Nej, det er det ikke. Det er okay at lade være at være i den energi.
fordi det er jo det, vi gerne vil have på den lange bane, til vi er 800% sikre på, at vi kan stole på vores hunde omkring, at de kommer og alle de her ting. Så kan de godt få lov at arbejde med energi med de andre hunde, ikke? Kom, dreng. Så god træning til jer andre. Det var bare lige noget, vi udnyttede, mens vi kunne.